Christian, hvad siger man til sine spillere i pausen, når man er nede 3-0 efter sådan første halvleg, som I var udsat for i dag? man siger mange ting. De sagde også noget til hinanden, så det var fint. Det var totalt uacceptabelt. Det ville jeg jo i første halvleg, og det er jo meget sigende. Altså, og jeg har aldrig prøvet at komme tilbage i en kamp, altså være bag 3-0, og så komme op på 3-3 og have det sådan her. Det har jeg aldrig. Altså, jeg har det forfærdeligt. Altså, jeg synes, vi kunne ikke kende os selv, vi kunne ikke kende det, vi skal. Og selvfølgelig ros for, at vi kommer tilbage, og det er super fint, og det er også en del af historien, men der er ikke så meget. Altså, den måde, vi falder på, og den måde, vi ikke kan lave gentagende gode præstationer efter hinanden, det er sindssygt skuffende. Og det er også det, vi har rundet af på derinde nu, at det skal betyde mere. Spiller vi den her kamp 99-100 gange, så er det ikke sikkert, at den får det udfald, den gør. Vi har en fantastisk målmandspræstation dernede, der holder os ind i kampen. Spillerne kæmper alt, hvad de kan i anden halvleg, men det kan vi ikke være bekendt, det vi laver i første halvleg, og det rammer, altså det gør det helt vildt. Men hvad tager du med? Så er positive ting noget mentalt i forhold til det at komme tilbage? Ja, selvfølgelig. Altså, vi tager med, at vi har en gruppe, der samler sig, og vi har en gruppe, for hvem det betyder rigtig meget, at vi ikke lige pludselig falder sammen og laver et eller andet dumt. Vi tror på det, at vi bliver ved med at spille. Vi kan også kende os selv endnu bedre i anden halvleg. Jeg synes jo, det er jo et udtryk for kvalitet, at på det tidspunkt, hvor vi kan kende os selv, der scorer vi 3 mål i anden halvleg og er jo fint med at levere en præstation, der er god, eller i hvert fald bedre end første. Så sådan, det der kvalitetsstempel, der vel er i vores niveau, det er da rart. Vi kan bare ikke bruge det til noget, hvis vi har tænkt at spille første halvleg, som vi har. Mm. Og hvis vi skal tale sådan lidt mere generelt om den periode, I er inde i lige nu på U19-holdet, så er det en periode, hvor I har mange unge spillere med. I har mange U17-spillere med, I har mange førsteårsspillere med. Er det sådan en langsom indkøring til næste års U19-hold, eller hvad er tankerne bag holdsammensætningen, som den ser ud i PT? Altså man kan sige, at vi har nogle spillere, som er sendt på ferie. Og en del af den periode, vi går ind i nu, det er jo også en del af planlægning. Altså, en ting er jo, at vi skal præstere på U19-holdet, men vi har også en ambition om at få nogle spillere op og være med omkring førsteholdet. Så hvis de blandt andet har skulle have noget ferie, så har det været nu, de har skulle ud og holde det. Og så har vi jo nogle dygtige U17-spillere også. Så man kan sige, at det har været et forår, hvor vi har præsteret med et lidt yngre hold. Men omvendt synes vi også, at vi præsterer med nogle spillere, som er gode nok til at tage kampen op. Så vi kigger ikke så meget på, om det er 4 U17-spillere, der er med i startopstillingen i dag, eller om det er 3, der er med i Randers. Vi kigger på, at de spillere, der er der nu, de er dygtige nok til at løse opgaven. Og det synes vi, de er. Så det er ikke vigtigt, om det er 17 eller 19 spillere. Det er vigtigt, den kvalitet, de spillere har, den berettiger dem til at løse opgaven. Og hvis vi nu ser frem mod resten af sæsonen, hvad har du så nogle ting, som du gerne vil se fra dit hold i løbet af de sidste kampe her? Jamen, vi snakkede meget sammen omkring Nordsjælland-kampen, pokalfinalen, hvor vi desværre ender med at tabe 2-1. At på den måde havde vi nogle kampe tilbage, hvor vi reelt set ikke kunne nå noget. Altså, vi havde 4 kampe tilbage. Og sådan 4 kampe, de kan få alle mulige forskellige udfald. Enten så bliver det sådan noget ligegyldigt noget, eller også så sørger vi for at følge op på de gode præstationer, vi faktisk har haft op til. En god kamp mod FCK, en god kamp mod Nordsjælland. Og det er jo den aftale, vi har lavet, at 3-0 i Randers, og det er derfor, den gør så ondt, den her. Det var fordi, at de her 4 kampe, der skulle vi slutte af på en måde, hvor at vi kunne tage stærkt hul på den periode, der kom efter sommerferien. Vi synes, vi har noget at jagte. Det har vi stadigvæk i turneringen, for vi kan stadigvæk kravle nogle klasser op. Og en ting er placeringen, men vi spiller hele tiden efter at præstere godt, og hele tiden efter at komme med det udtryk, som vi gerne vil have, Brøndby har. Og almen interesse for Brøndby, de havde ikke syntes, det var sjovt at se den første halvleg, der var i dag. Tak for det, Christian. Altså.